Hej YouTube, velkommen til DCJC Crafter. I dag skal vi spille på Diamond PP, en rigtig god server. Kan jeg lige give jer IP'en her? Ja, måske kan jeg lige skrive den i chatten, men det er i hvert fald den vi skal spille på i dag. Men også det med, at serveren den er rigtig god, men den, de er også ved at lave en Diamond Prison. Så snart den er færdig, så kan jeg give IP'en. Ja. Skal jeg lige komme? Nå, så serveren timer op. Nå. Så er vi inde. Nå, nu er vi så inde på Diamond Prison. Og det er en mega syg server, synes jeg. Men jeg forstår ikke lige, hvad der sker for serveren her. Jeg er ikke uenig. Det er i hvert fald en syg god server. Hvor jeg siger det. I dag skal vi spille på det, som jeg lige har sagt, men så det her så spawn, det er bygget af mig og en, der hedder Master. Det er lidt irriterende, for jeg har så fået minioner, men jeg er ikke OP, så jeg kan ingen perms, altså permission. Så men så vil jeg også gerne have, at I skal prøve at se min netlist. Det kan jeg ikke engang. Men jeg vil måske team, hvis I kommer ind. Serveren den bugger. Men så skal vi lige prøve at få OP, sådan at vi kan komme i gang med PvP. Så kan vi komme i gang med PvP. Men så skal PvP, så skal vi bare se, om der er nogen, der tør med PvP. Shit, jeg har en bil.
Yeah, hej showbassen. What? Wow, han var dårlig. Men som I kan se, så vil jeg lidt gerne team. Men det er ikke altid. Men hvis I er gode til team, så kan vi faktisk godt være et godt team. Men problemet er bare, at det er ikke den her server, jeg spiller på hele tiden. Men jeg kan så se, at hvis I vil følge med, eller altså sub til min kanal, så vil jeg spille andre spil mere. Jeg tror måske, at jeg vil lave nogle byggevideoer, hvor jeg kan lære jer at bygge sygehus. Jeg har også en server, som jeg også rigtig gerne vil vise jer. Og jeg har en rigtig god bygger. Og så kan I jo join, så sender IP'en. Så please sub til min YouTube kanal. Jeg skal nok blive ved med at lave videoer, og ved med, og det, I kan skrive i chatten her, hvad for nogle videoer, hvad de skal handle om, og om I vil have, at jeg skal lave byggevideoer, eller om jeg skal lave KitPP-videoer, og jeg har også skrevet, at vi kan måske Skype, hvis det er det, og vi kan ja, hvad skal jeg sige, vi kan også spille survival games og hunger games og lige hvad I har lyst til. Men hey YouTube.